Jeg står her i regnskoven, nærmere bestemt Randers regnskov, hvor jeg om kort tid skal sige velkommen til udviklingsminister Søren Pind. Det besøg, jeg har set frem til rigtig længe, for udover at Søren Pind jo er en rigtig interessant personlighed og absolut er kommet i vælten til den her minister, så er det også vigtigt, at vi lokalvalgte folketingsmedlemmer sørger for at få ministre til vores by. Vi skal få alle de sager, som vi mener er vigtige i Randers, frem på regeringens dagsorden, men også fordi Søren Pind som udviklingsminister jo også har fuldt arbejde med områder, som er vigtige for regnskoven. Så jeg ser rigtig meget frem til hans besøg, og jeg tror, det bliver rigtig godt for mig. Det er rigtig stolt som lokalvalgt folketingsmedlem at kunne byde velkommen til, jeg tror i hvert fald en af de mest omtalte ministre, vi har. Jeg vil gerne sige noget om dansk politik, overraskende nok, fordi jeg synes, det er en fantastisk interessant tid. Nu er åbnet ballet, og så er det ordet frit til både at komme ind på noget af det, Søren har sagt, eller noget helt andet. Jeg synes, at det er alt for mange forskellige udmeldinger fra borgerlige politikere. Ja, nu er du stillet spørgsmål til en vaneforbryder. Ja. Stor tak for at du var her. Klapsalmen siger jo alt. Det har været kanon arrangement, må jeg sige, med de gode spørgsmål, I har stillet. Tusind tak for det gode fremmøde, og have en rigtig god aften.